Jeg kommer til et lille kursus i, hvordan man laver en mangoplante ud af en mangofrugt. Man spiser først frugten, og inde i midten af frugten sidder der en meget stor sten på størrelse med en østers. Det er den, vi ser her. Og den skal man så åbne. Og det kan man gøre på mange forskellige måder, men det nemmeste, det er at sætte den op i en skruestik, og så spænde den, så åbner den sig lige så fint og elegant, uden at ødelægge nødden indeni. Man skal derimod være forsigtig med at bruge knive, skruetrækker og sådan noget, fordi der risikerer man meget nemt at komme i den, spinkle nød. Men når så kommer igennem, så har vi jo så, ser vi så to nødder, eller to frugter, man vil. Og man kan se, at de er i gang med at spire der og der. De frugter pakker man så ind i et stykke vådt køkkenrulle, som jo skal skiftes en gang om dagen. Og pakken lægger man så ind i en plastikpose. Og så, hvad hedder det, så går man bare ind til, at den har fået en vis størrelse. Som I kan se, nu er de to frugter, eller nødder, pakket ind i et stykke vådt køkkenrulle. Og det er bare koldt vand, og det skal som sagt skiftes hver dag. Til sidst lægger man den så ind i en plastikpose. Så er operationen overstået. Jeg puster lige lidt luft ind i posen. Giver den en knude. Bare en, der er let, for den skal åbnes hver dag jo. Og dernede ligger pakken med de to frø i. Sådan gør man bare hver dag, indtil at rødderne har fået en passende størrelse. Ja, så fortsætter vores mango-projekt. Som I kan se, de to mango-frugter, som jo er så nu en uges tid har ligget i våd køkkenrulle, og som er blevet skiftet hver dag, og som vi kan se ude på enden, der og der, så begynder der at komme en fin spire ud af den. Det er så nu, jeg beslutter, at nu er det slut med det der køkkenrullehalløj, og nu skal de så ned i rigtig jord. Det gør jeg, fordi jeg antager, at de har brug for noget næring, som de kan finde i jorden. Ellers så ser de jo sunde og friske ud, som I kan se. Jeg har altså en urtepot med noget jord i, som så vanligt lidt fugtigt. Og så tager jeg mine frugter her, så jeg har gravet to rammer. Og det er fordi, når jeg stikker dem ned i jorden, så skal jeg jo knække spirene af. Så jeg tager sådan her og bemærk, at spirene skal være nedad mod jorden. Dem stopper jeg så ned i hullerne her. Og så er det jo så bare med at være tålmodig fra nu af. Vandet selvfølgelig lige en gang. Nu skulle det så gerne gro af sig selv og løbe et stykke tid, så sende spire op. Det bliver meget spændende at se. For at sikre mig mod, at de udtørrer, fordi så stor en del af frugten lige ovenover jorden og i luften, trækker jeg så en plastikpose ned over den. Det er trick, jeg nogle gange bruger, også når jeg laver ananas og mange andre ting. Nu skal jeg så bare lige have lavet nogle ventilationshuller i den.
Og det er meget vigtigt, for ellers risikerer man, at det hele mugner. Så er der lavet ventilationshuller. Det er ret vigtigt, fordi det skal trods alt have frisk luft. Men med sådan en plastikpose ovenover, så opretholder man en højere luftfugtighed omkring frøene eller frugterne. Men uanset hvordan det ledes, og man har gang i sådan nogle ting her, så skal man selvfølgelig hele tiden holde øje med, hvordan det går. For meget eller for lidt vand kan jo slå det hele ihjel, og det samme gælder jo med fugten. Jeg ser ved mangoen, hvordan den skyder på en meget voldsom måde. Bladene er nærmest røde. Og selve frugten, der er spiret, kan man se, at den bliver sådan en kraftig grøn. Og bemærk stenen, hvor solid den ser ud. Så det er virkelig en hæftig plante. Spændende. Efter et par måneder, så er det faktisk blevet helt fint lille mangotræ ud af den. Som vi kan se på bladene, så i starten er de rødlige. Men senere, så bliver de mørkegrønne. Og som vi også kan se, så ja, det er en meget livskraftig plante. Den trives rigtig godt. Har det bare helt fint. Og nøden, kan vi se, den ligger stadigvæk nede i jorden. Et stykke ovenover. Faktisk har den løftet sig op over jorden.